Hej, jeg har fået lov til at sige velkommen og tak, fordi vi er kommet til Dette Guldbryllup mellem biblioteket og Folkehjem. Og biblioteket har skiftet navn for gange. Folkehjem har hørt det samme, men vi har haft fælles adresse i 50 år i dag. Og det synes vi skal fejre, så vi gør det på helt klassisk vis med Dette Guldbryllup. Og Åbenrå Blæserne har været på tøde og gør mig stille. Så vi synger først, i østen stiger solen op, og så synger vi Det er så yndigt at følges ad. Og begge gange har vi lige et forspil, så vi kan komme ind i melodien. Og efterfølgende er der kaffe og morgenbrød. Så velkommen, og tak fordi I vil være med.